Vi kigger her på Vestbroen, eller Lavbroen. Vi kigger på det sted, hvor man ifølge de officielle papirer skal sejle igennem. Der er 18 meter derude. Hvis din mast er højere end 18 meter, så skal du ud til Højbroen og sejle under derude. Det, der er det interessante ved det her, er, at du behøver ikke på Søllerød at sejle igennem porten derude ved de 18 meter. Hvis du vil, så kan du også sejle igennem herinde. Så langt inden du tør. Det er dit eget ansvar. Find ud af, hvor præcis du kan gå under broen. Men lad os sige, at du sejler en Seascape 18 eller en HB Cat 21 eller en anden mindre båd, så sparer du næsten 10 km i forhold til de store både, som skal herud til Højbroen. Videre op nordpå, hvis der er hård vind og vejr, så er det altid en god idé at gå tæt på Fyn. Du sparer dig selv en masse, du kommer i strømlag, du kommer i bølgelag, og du sejler en kortere tur simpelthen. Så det er mit råd. Vestenvind, hård vind, hold dig til Fyn.